vi en figur, som der viser afdragende efter n antal gange. N det står for terminer, og så har vi R for renter, og så har vi Y for den ydelse, som der bliver betalt hver termin. Og så har vi det lån, som der bliver betegnet som G. Så vi har altså alt det her, det skal være lige med G gange 1 plus R i N. Så den her ligning er lige med alt det her plusset med hinanden. Nu! Og så her har vi det skrevet op, den fulde ligning, og de her punktummer, de repræsenterer de gange, hvorhen leddene de gentager sig, som vi ikke kan vide på forhånd. Og så for at korte det her ned, så gør vi brug af sætning 5, som der lyder således. S, N er lige med 1 plus R i parentes i N minus 1 divideret med parentes 1 plus R minus 1. Og så det vi gør, det er, at vi sætter det her til at være med det her. Så vi siger G gange parentes 1 plus R i N, og så kommer det til at være lige med Y gange 1 plus R i parentes N minus 1, og så divideret med parentes 1 plus R minus 1. Og så for at få det her til at være et andet udtryk, så kan man isolere Y. Og for at få G til at stå alene på den ene side, så kan man dividere med R i N på begge sider, så vi vil få en ny ligning, der kommer til at hedde G er lige med Y parentes 1, og så kommer der en parentes igen, 1 plus R parentes minus N parentes igen, og så divideret med R. Så det endelige regnestykke kommer til at se sådan her.